Mit navn er Nikolaj Stærmose, og jeg er 3. generation i familiefirmaet Juliana Drivhuse. I 2013 har vi fejret vores 50-års jubilæum, og i alle årene har vi forsøgt at fremstille kvalitetsprodukter, som vores kunder bliver glade for at eje og bruge. Her på fabrikken i Odense fremstiller vi Juliana og Botanica-serierne. Det er vigtigt for os at bevare produktionen i Danmark, fordi vi på den måde bevarer mest mulig viden om produkterne. Vi står selv for design og udvikling, og vi tror på, at det er vigtigt, at vores ingeniører kan tage deres tegninger med ned i produktionen og teste dem i virkeligheden. Et drivhus giver gode oplevelser sammen med børn og børnebørn, og det er en stor tilfredsstillelse at spise grøntsager, man selv har dyrket. Du kan hente mere inspiration på vores hjemmeside juliana.com eller fra andre drivhusejere på drivhusklubben.dk. God fornøjelse. Juliana Drivhuscenter finder du 11 steder i Danmark. Hos os er du sikker på at få kvalificeret og reel rådgivning. Det giver tryghed, når man skal vælge et produkt, som skal stå i haven i rigtig mange år. Vi kan også rådgive dig om drivhusets placering i haven og om dyrkning, så du kommer godt i gang. På drivhuscenter.dk kan du se vores produkter og finde det nærmeste drivhuscenter. Vi glæder os til at få besøg af dig. Rigtig god fornøjelse.